Brug kondom. Alex! Du prøver, men det lykkes ikke. Det lykkes! Det lykkes ikke. Tag den! Det lykkes ikke. Det lykkes ikke. Hvis bunden ikke springer. Du skal ikke komme på min computer. Du prøver, men det lykkes ikke. Det lyder sjovt, ja? Du kan give den til Christine. No! Vi kan tegne sådan nogle øjne på den, og så kan vi baste dens tænder. Du skal ikke bruge min tandbørste på det her kondom. Kom nu! Kom nu! Au, det er ikke slap med kondom, eller? Du prøver, men det lykkes ikke. Oh my god, det er ligesom tøj og sko og Tinette, det var det matcher så meget ikke sammen. Nej, Du har lige slået i hovedet med kondomer. Ej, det må du, der har du nok forfærdeligt, hva'? Ja, tag en vatpind. Ej, det har jeg nok ikke lyst til. Men det har du. Jo. Ej, altså det er sådan lidt... Ej, der blev lige slået i hovedet med kondomer. Ej, du må vel nok have det forfærdeligt så. Hvad? Ja, Hvad siger du til min Burberry-hat? Den er så meget ikke Burberry, den er så meget Chanel. Burberry er så meget 50 år siden. Og det... Med et Føtex slips på, ja, det er bare så ydt, medmindre du ligesom er sådan en rigtig... Det ser faktisk meget godt ud sådan her. Det er faktisk bare så meget yesterday. Tyggegummi? Tyggegummi, ej. Det er sådan lige have noget tyggegummi og sådan noget... Det ser meget godt ud, ikke? Ja. Jeg har lige 40 kroner, så hun lige kan drikke sig stiv, og så kommer jeg ned sidst på aftenen, og så viser jeg lige min telefon, så siger jeg nummer. Så står lige med sit nummer. Har du det så? Hvor? Har du billeder henne? Billeder hvem? Billeder hende? Hende? Ja, hende. Billeder. Skal du lige se billeder af hende, den lækre? Sådan rigtig lækker, en jeg lige scorede her i weekenden. Der er hun. Hun er bare fræk. Wow, prøv lige at se det der øjenbryn der, det er bare fucked up. Forstår det slet ikke, mand. Men altså, det kan godt være, at hun sådan manglede 2 arme, altså prøv at, så længe hun stadigvæk har en pose over hovedet, så er det jo ligesom det samme, som jeg plejer at have, sådan noget. Jeg har det meget godt med det. Men altså, skal vi se her. Hvor i alverden. Jeg har et nøgenbillede af hende. Se lige det der. Hun er ordentligt syg, prøv det her. Hun har nogle ret fløjende øjne. Jeg vidste det. Hun er meget pæn, faktisk. Totalt. Hun er en frækkert. Tror du til bruncreme? Jeg tror ikke, hun bruger bruncreme. Jeg tror ikke, hun bruger sminke overhovedet, fordi hun er bare sådan naturligt skønhed over sig. Det var sådan der, så ud der skåret ind, jeg havde bare det sygeste festtøj på. Ja, oh det kan my gosh. Totalt genialt. Det er Burberry. Er det Burberry? Det er Burberry. Det er okay, det kan jeg godt se nu, ikke? Men du kan jo se logoet der. Det er altså bare, det er bare så pænt. Jeg føler mig altså bare som en rigtig mand, når jeg sådan noget kvindetøj på. Skal du gå på skolen? Ja. Jeg ved ikke, hvordan jeg går ud i det her. Lad os komme i skole.